Hvornår kalder I sidste omgang, og hvordan gør I det? Vi har lidt forskellige måder at gøre det på hernede, lidt alt efter hvor mange der er. Hvis der ikke er særlig mange mennesker, så når klokken den slår 1:30, så går vi bare lige rundt til bordene og siger, at I har en lille kvarter til, hvis I skal nå at købe noget. Mm. Fredag og lørdag aften, hvor der er masser af mennesker, der plejer jeg at dæmpe musikken. Så er det bare en dyb vejrtrækning, og så råber jeg så højt jeg kan. Kan man få det som ringetone inde på Spotify? Ja, men du kan jo høre chefen ad, han bor ovenpå. Han har da nogle gange brokket sig over at kunne høre mig. Jeg tror godt, jeg vil love lytterne, den kommer til at ligge derude. Ja. Hvis jeg nu skal optage det, hvornår vil det være? Jeg råber sidste omgang 1:30, og når jeg råber igen klokken 1:45, når jeg råber barnet er lukket. Mine damer og herrer, tak for i aften! Barn er lukket! Vi åbner den igen, for vi kommer.